Vi starter aftenen med prolog. En klub, som snart er 40, skal have fortjent cadeau, fordi de turde tørre. De turde ville sammenhold, kryds og tværs og op og ned. Og derfor har de tusind folk gjort deres til, som alle ved, at SAS er arbejdsplads, samt livsstil og et vi og os, samt alvor spøg og også gas, samt kamp på grund og trods. En SAS-klub har gjort sit, blandt andet skabt revyr, hvor alle var et rigtigt hit med flotte piger og fyre. I aften skal vi se revy, og så tilbage, men også frem. Lad årene passere revy, de gik med føn og klem. I vil se numre, som I kender, men alle har de fået make-up, og nostalgi blandt gode venner får sammenhørighed i top. Der var engang et SAS, som fløj, men moderat. Men SAS var i sit S, for dengang stod det klart, at SAS var pioner og men en lille en, og SAS skulle blive til mere end nordisk ædelsten. Og det gik op, og det gik ned, for fly og SAS. Og det, som Gud og hver mand ved, er, dengang blev der trukket læs. Og også dengang, ligesom nu, blev læsset trukket stærkt og sejt. At dig og mig kom det i hu, det var sgu vores fight. I tidens løb gik til og fra en del profeter, som kunne ord, og ord og ord, men ingen svar, og de fik guld og silkesnor. Der kom en bølge, husker I, og så en til, som var en skvulpen, og nogen sagde, det luskeri har nogen mon stjålet Jannes guldpind. Og kampen gik, og magt og agt, og fagforeningsformænd fik patent på meningssupermagt, som tredje jul til hver en gik. Og kriser gik, og kriser kom. Hvad skulle vi stole på? Mon SAS gik nedenom. Nej, gang på gang kunne vi formå at vende tabs til vindertid og skabe stort af meget lidt og gøre smalhands til likvid og atterblive nummer et. Om dette handler vores revy, og den skal starte nu. Men lad os huske på ny, at denne aftens rendezvous er jubilæumsfestrevy, hvor vi tillykker med de 40. Bliv ved, lad være. Lad være at kny, men husk at turde tørre. For dette med at turde tørre og ville kampen frem for kiv, er dette ikke, jeg tør spørge, et liv med perspektiv. Tæppet er jo gået, trukket fra. Prologen er nu endt. Tillykke, kære jubilar. Vi kan være os bekendt. Hvad før og hen. Og derom handler
牵手们浪漫的一生。你哦，一点的忙的手1991. SAS-klubben har 40 års jubilæum i år. Ja, kan du huske i 50'erne, da vi startede i revyen? Ja. Det var tider dengang. Ja, kunne de skrive tekster? Det kunne de. Ja, der har været skrevet nogle gode tekster igennem årene. Ja, og i aften skal vi faktisk opleve dem i første akt. Det er jo sket at se, hvad der er sket i SAS igennem 40 år. Vi må så håbe, det er de bedste, de har valgt ud. Ja, nu får vi se. Hvad? Jeg siger, ja, nu får vi se. Ja, nu får vi se. Det var jo lige det, jeg sagde. Jamen, så hør dog efter. We're in the air. Og det er ikke bare blære. For vi har alle sammen været der. På allerførste færd, vi kan det der. Svensk, norsk og dansk. Og meget mere udenlands. Vi lever måske alle lidt vulkansk. Og ikke puritansk og mere dansk. Flyv på luften til. Flyv med glem og fønsas in the air. De andre synes er rønne bær. Der suger, men nu skal I høre her. Vi ved, hvad vi er værd. Kan det blot være. Jeg var en gang. Vi lyttede til propellersang. Og kendte forskellen på ret og vrang. Fra vores reglement, der var en gang. Som supplement kom jættens akkompagnement. Og livet gik sin egen vante gang. Vi var lidt nonchalant, så sagde det bang! Så skulle alting laves om. Ellers gik vi nedenom. Så blev det brand. Hvad før var ret og næsten svang. Og ind i ære vores signale brand. Vi nemt og grimt i krans, hvis det måtte ham. Jo, hvis kunne jeg fortælle os, at det kan man. Imod en krise stadig holde stand. Hvis man den giver en sand og vil og kan. Og menig mand og kvinde gik igennem mand. Og ind for denne store aeroplan. Og alle de var fan og sagde hvad fan. Nok er han en charlatan. Nok er han en pyroman. Det kom på land. Vi vil med dig være pot og pan. Vi vil være luftens nye adelsstand. Fly over sø og land som ingen kan. Thank you.
synes er rønne pære. Jeg suger, men nu skal I høre her. Vi ved, hvad vi er værd. Kan vi få pære? Den iler. Tænk jer i dag, der flyver man så stærkt, at hvis man starter i Kærestrup kl. 12, så lander man i New York 2 timer før man er startet. Men det var ikke som da jeg begyndte. Der startede vi først 2 timer efter, vi skulle have været landet. Hvad betød det? Vi havde god tid. Vi tog den med ro. Her er min første flyvemaskine, selvgjort og velgjort med ro og dræsine. Gennem luften har den ført mig, under storm og regn og blæst. Ikke det mindste, men var benovet, uden instrumenter, men steg blot op. Ligesom en jockey redt af på skrovet, fløj gennem luften i bølgende hår. Så bare tag det roligt, og giv jer god tid, indår det når. 3 timer til at skrue var rekorden. Det var i orden i den gamle råd. Selv uden radar fløj jeg hjem i toget. Jeg fløj på lykkeklatter fra hver move. Og jeg kunne lande selv i Kringelkrumme. Jeg gav mig god tid, så gik det godt. Så gik det godt. Kom så ud, mor! Kom så ud, mor! Schön trafik mit tas. Kornoland, oh, Kornoland på jeder straße. Tivoli, jeg har gegrüßt. Keine Dänischmænd geküßt. Von Kopf bis Fuß, mein Welt auf Leber fein gestellt. Dänisch Sex ist sehr gut, gib mir so ein Ding. Ich will, für ich bin kaputt, oh little Pingeling. Dänisch Knall mit Großkanon, Jungfrau tröst mit Explosion. Von Kopf bis Fuß, mein Welt, auf Leber ein. Tid jeg har mit taske flikke, oh, vi wunderbar. Sag mir, wo de Saltholm liegte, Lebensraum für ein Star. Saltholm frisches Øresundsbris, neuen Tanz im Bar Chemise. Von Kopf bis Fuß, mein Welt, auf Liebe eingestellt. Dänisch Männer, hab Courage, liebes Ritual. Noch einmal gibt's mir Ekstase in Boudoir. Liebfrau Milch, mein Bar war groß,
heute nur eine Kaffeepose. Von Kopf bis Fuß, mein Bild, auf Liebe eingestellt. SAS'er, der aldrig stresser. Vi lever vores liv på decennien, og energien er helt i top. Vi elsker vores fly, med næserne i sky, rejser vi fra by til by. Og vi kender alle stederne fra Tromsø og til Nis, men vi ser dem indefra. Kabinen, hvor vi sidder, er der sjældent tid til fis. Det er det samme dag for dag. Men vi bliver ved til, vi bliver gamle piger med mere end 30 år i SAS. For vi får lov at flyve DC-10'er, når vi runder de 50. Folk, de tror piloter, de har charme og stærke arme. Og mand, de varme. De tror, at vi skal giftes med det samme. Og rigtig kramme en flot kaptajn. Men der er ingen flørteri på vores DC-9. Faktisk er der ikke en ski. Og vi drømmer os tilbage til de gode gamle dage. Der var livet knap så trist. Da piloten havde tid til det stewardessens forbag, og de fik hinanden til sidst. Men der var 20 piger på dusinet, og piloter er der ikke mange af. Så hvis du vil have noget i smykkeskrinet, må du score ham i dag. Folk de siger om Carlsons servitriser, vi går og fniser og trøste spiser. De tror vi bare retter på frisyren, og manikyren er helt perfekt. Men vi gør alt hvad vi kan, med øjnene i vand giver vi den en ekstra tand. Og vi knokler hele dagen på det rødne deceni for den store fælles sag. Vi smiler det der smil i ved, som chefen godt kan lide. Smile sidder nat og dag. For der er nok en smule Carlsons klister i brystet på hver eneste stewardess. Men han skal passe på, vi ikke mister vores tro på SAS. Vores tro på SAS. Mig selv. Mit navn er Gladys, og jeg er headhunter. Og når jeg ser ud over forsamlingen her i aften, så kan jeg jo godt se, at I ikke er ligesom almindelige mennesker. I er ledere. Alle i SAS, har jeg fået at vide, er ledere. Men nogen er ledere end andre. Og som headhunter er det min opgave at finde frem til de få ledere, der også har et hoved. Og så endelig plukke de ganske få ud, der også kan bruge det. Hvordan kan jeg nu kombinere det at være en iskold og benhård headhunter med det at være en varm og kærlig hustru og mor, spørger I måske? Svaret er, jeg tænker omvendt. Det vil sige, at jeg er en varm og kærlig headhunter og en iskold osv. Kom!
Kort sagt, hvem er det, der er brug for i dansk erhvervsliv? Det er folk, der kan stramme ballerne og samle de løse ender. Eller samle enderne og stramme de løse baller. Men samtidig må man ikke være for hård. Man skal kunne lytte. Helst også til det, der sker på kontorerne ved siden af. Man skal have lange ører, hvis man vil trække i trådene. Eller man skal have lange tråde, hvis man vil trække i ørerne. Ja, hvis du skal være leder, så skal du ville noget. Du skal score kassen, du skal løbe med ordrene, eller du skal score ordrene og løbe med kassen. Det er lige så godt, bare du vil noget. Så er det ligegyldigt, hvad du vil. Og så skal du være urokkelig, men naturligvis fleksibel. Lad mig give et lille eksempel. En ung, smuk, nedringet kvinde kommer ind til en mandlig direktør. Eller en ung, smuk, nedringet mand kommer ind til en kvindelig direktør. Jamen, det er ligegyldigt, for det er det samme, der kræves i begge situationer. Hår på brystet! Masser af hår på brystet! Hånden på hjertet? Kan du holde dig på måtten? Eller hånden på måtten? Kan hjertet mon holde? Tænk klart, stille krav. Moderne ledere kan ikke forvente at beholde bukserne på, hvis de dropper deres krav. Eller beholde kravene på, hvis de dropper deres bukser. Hvis man ikke kan stå fast, så må man holde op. Eller hvis man ikke kan stå op, så må man holde fast. Og her er vi inde på noget meget, meget centralt. Nemlig sex og spiritus. For det er til syvende og sidst det, erhvervslivet handler om. At vælge. Man må kunne træffe et valg. Jamen, det er så let at sende sekretæren ned efter en pose bajere. Men husk, man kan ikke få både en pose og en sæk. Lad dog de andre om at knappe flasker op. Og lad dog de andre om at gå ud med sekretæren. Eller lad de andre knappe sekretæren op. Og frem for alt, lad dog de andre om at gå ud med flaskerne. Og lad mig så til slut, inden jeg skal hjem og amme, blot tilføje, at i mine øjne er den ideelle leder en mand. En mand, der kan vise tænder uden at tabe ansigt. Eller vise ansigt uden at tabe tænderne. En mand, der er parat til at skubbe endnu mere til side for at tjene sit firma. Eller skubbe sit firma til side for at tjene endnu mere. En mand, der vil pine sig selv for at gavne sine ansatte. Eller pine sine ansatte for at gavne sig selv. Men også en menneskelig mand, der er parat til at skifte job, hvis konen kræver det. Eller omvendt. Tak.
med tække. Se hvor jeg ordner master der. Hvad med noget af det frække? Jeg har masser af idéer. Er jeg fuldt tjek på teknikken? Jeg har læst det i rapport. Når jeg så går til den, er det lige på hårdt. Kom, lad mig røre ved dig. Jeg rører ved dig. Der er noget, der rører på sig. Den rører på sig. Tag og nyd det, mens det varer. Det er chancen i dit liv. Fri mig fra synd og far. Jeg er uskyldig og naiv. Lad du være og være så snærpet. Det er lige nu, jeg kan. I, nu kan du over stregen, grimme mand. Der er en, der rører ved mig. Han rører ved mig. Gud, der er noget, der rører på sig. Den rører på sig. Kom, skattemand, bliv nu ved, jeg kan lide det. Kom, sæt dig nu ned, slemme dreng. Kom, skattemand, du er lige til at spise. Kom med hjem til mig, så æder jeg dig. Du, der er en, der rører ved mig. Hun rører ved mig. Det er så, jeg krymper mig. Den krymper sig. Og jeg har så ondt i hovedet, at det når man pludselig sådan kan få. Der er frygtelig mange ting, som jeg skal nå. Jeg skal fodre mine fisk, og jeg har en plæne, jeg skal slå. Mor, hun venter mig, så jeg må. Kom, lad mig røre ved dig. Jeg rører ved dig. Lad mig se den røre på sig. Nå, jeg rører ved dig. Tralalalalalala. Tralalalalalalala. Tralalalalalalala. Tak. Det var en utrolig lækker kold fiskeanretning, du serverede på tallerkenen foran mig. Det glæder mig, at du kunne lide den. For resten, skal du nå i morgen? Ja da, har du da helt glemt, hvad vi snakkede om i går? Åh ja, det er også rigtigt. Hvor var det nu, du skulle hen? Jeg skal da en tur til Paris med min elsker. Din elsker? Kender jeg ham? Ja, det gør du da i hvert fald, men min mund er lukket. Jeg kan da sige så meget, at han er svensk. Er han ansat hos os? Nej, det er da os, der er ansat hos ham. God fornøjelse, men ham er der ikke noget særligt ved. Også du? Hejsan. Hvad andre kan, må I være businessmand. Vælg det bedste I kan få, for med SAS er himlen blå. Prøv os, vi garanterer service og meget mere. Og det er ikke gas, de bedste, det er SAS. Er du sur, så kom ud til os for en tur, hvis du er heldig at få plads. Tag en tur med SAS. Businessman, kom du blot ud, vi har et plan, hvis du er heldig at få plads. Prøv på business class. Der er bare godt humør og sjusser. Maden er god, og det sind skin og bluser. Hun om der nu så er du sur, så kom ud til os for en tur, hvis du er heldig at få plads. Tag afsted med SAS. We'll be right back.
som hos SAS. Vi har lært at yde service perfekt, så vores patienter fra begyndelsen modtages korrekt. Det er ikke det, at det er korrekt. Det måden er altså det er korrekt på. Vi dækker festligt op med blomster og shampoos. Patienten får et velkomstknus. Det er ikke det, at han får knus. Det måden er altså, han får knus på. Så får han spisekortet, mens vi klæder ham af. Det er det, de fleste godt vil have. Sådan op, det kan en haske ind i vandet lige fra start. Skal han undersøge, så bliver han ikke nervøs, når alt er så rart. Det er ikke det, at det er rart. Det er måden altså, det er rart på. Med tid til fjæs og fjern, den også på sengekanten. Det er så enkelt at forstå. Og så selv, og man bliver indlagt straks, kan man vælge mellem flere slags. Og hans former, vi spørger altid mit vas, vil de have snuppet deres linser på business class. Det er ikke det, at den bliver snuppet. Det måden er altså, den bliver snuppet på. Det er overlægen selv med handsker og slip, og lige giver de sidste tips. Det er ikke det, at han giver tips. Det er måden altså, han giver tips på. Hun er afslappet form og over en drink, for overlægen er så flink. Når vi så skal til, så kører vi dem ned og bærer dem ind. Så er der tid til pjas, vi kysser dem på land og vasker der os. Det er ikke det, at dem bliver vasket. Det er måden altså, dem bliver vasket på. Med rolige bevægelser oppefra og ned, her kommer vi hinanden ved. Hver morgen starter vores stuegang med en lille fællesang. Genoptræning sker moderne og bra. Jeg får recept på video med din fondas workout. Det er ikke det, at det er workout. Det er måden altså, det er workout på. Fissuren og patienterne er i trikot. Det er ligesom på et smukt tableau. Ikke det, at det er smukt. Det måden altså, det er smukt på. Hvad yder efter evne og bevægelighed. De sløjeste må ligge ned. Det er klart, det hænder nogle af vores patienter. Får hjertestop. Så er der noget at rive i, når vi puster liv. Dem stikker et job. Det er ikke det, vi puster liv. Det måden altså, vi puster liv på. Efter sådan en omgang siger de fleste, at de vil. Efter sådan en omgang siger de fleste, at de vil. Vi boende 14 dage til. Sker, at posten dukker op.
stationen i sin hat. For det er den, vi går og venter på. For det er den, der får os til at leve. Det store sus, en herlig gave, der mundtligt dukker ud af det blå. Og når den kommer, skal der være fest. Så er der lidt til både smut og drejne. Så det er en af de unge kaptajner. Se så lige at komme i gang, hva? Mine damer og herrer, vi skulle nu have et nummer, der hed Vi går en mørk fremtid i møde. Men det har vi også strøget. Tak. Jeg står her midt i centrum og føler mig lidt klemt i tiden som en surium er mennesket vist glemt. Mund mig, for de siger, hvad jeg kan lide. Eller mund mig, hvis hår farvede skrødt i går. Eller mund dig, hvis lov samles, når chefen slår. Eller mund dig, som slidt ikke er chefens hit. Eller mund dig, som tit tror på lidt konduit. Eller skal denne siden af dig på pyramiden heller gå hver tid. Har vi mund ikke vid sammen her i kappested, sikre din egen forbliven. Nu går jagten, hvem skal ud af vagten? Faren lurer på dig, hvis du ikke er ved magten. Hvis der er nogen, der satser
slår med mig som en jeton. Slås jeg som er en sas og beder ikke om pardon. Jeg siger til bankøren, det er min arbejdsplads. Og skønt at du er stor charmør, er jeg, er jeg. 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 Er vi min elskling, nu er tiden blevet en anden. Der var nemlig hul i spande her, derfor skulle investere. Jeg som troede, du var et godt parti. Nu er jeg bare mister helt forbi. Ja, der er koldt på toppen her i Sasses regime. Hvad så med penge? Ja, de blev brugt på dyre drenge. Lorenzo tog hver eneste klein. Ja, resten af det Hussein. Take it away, boys! Woo! Hvad fanden skal jeg nu gøre? Jeg har brugt hver eneste øre, og min stol er blevet lidt varm. Yeah, babe! Du må finde på noget andet. Se på mig, jeg er forbandet rig, stor kasse på røv og på barm. Så du skal droppe SAS som levevej. God idé, for de keder mig. Så lad mor her lave en showbizman ud af dig. Men har jeg lukket? Ja, du er tilstrækkelig krukket. Du mangler kun et ekstra pift. Smut op bag landet og skib. Take him away, girls! Woo! Så bare helt godnat. Lad os vise dem i chok, kom, hyr, man tager fat. Så hvem scorer kasse? Det gør vi begge to bedste. Mit luftfart eventyr er slut. Next stop Hollywood. Next stop. Så er det ikke farligt. Hold nu kæft, mand. Det er sgu da ikke nogen apotekerplan, vel, Egon? Nej. Hør nu efter. Ja. SAS er på spanden. De har spillet højt spil. Det er de gode til. Altså, nu mangler de penge. Derfor åbner de et casino. Casino? Sagde du casino? Jeg vil meget hellere spille sorte pære.
Altså, du skal ikke spille sorte pære. Det har de ansatte til i SAS. Ikke? Du skal bare spille dum. Ha! Skide godt, Egon! Det kan Kjeld i hvert fald, uden at øve. Det forstår jeg ikke. Nej, hør nu efter. SAS har åbnet et casino. Ja. Pengene strømmer ind lige så hurtigt, som Jan Carlsen kan nå at bruge dem i USA. Vi skal have fat i gæsternes penge. SAS Airline har ansat os som konsulenter. Skal vi så have diæter? Sådan til mad og brændselsvin? Brændselsvinen er steget meget, synes jeg. Altså, det er ikke noget pis, mand. Vi skal jo ikke have diæter. Vi skal have honorar. Det lyder også meget rarere. Jeg er så bange for diæter. De kan være farlige. Man kan tabe sig, det kan man. Jamen, så skal du bare tage dig en tage. Det lyder farligt. Meget farligt. Ham der, ham bestyrelsesformanden, ham Tage Andersen, han er meget farlig. Nej, ja. Altså en tage, det er sådan en der. Altså, sådan en rigtig kold en. Kold som en brøndgravers røv. Altså, her er planen. Kjeld, du reserverer et værelse på Hotel Skandinavia. Skal det være med? Skal det være med morgenmad? Nej, du skal bare bruge værelset til at gemme penge i. Skide godt, Egon. Du kunne blive controller i SAS. Ja. Ja. De er nemlig også skide gode til at gemme pengene. De kan bare ikke huske hvor. Skal jeg være helt alene der på hotellet? Må Yvonne ikke nok komme med? Mand, der er sgu da nok en eller anden lille SAS-personalefest derinde. Så snupper du dig en lille en, ikke? Jeg kan godt lide en lille en, det kan jeg. Nej, sgu da ikke er sådan en, mand. Sådan en, det er ikke... De er farlige. Og så er det ikke altid, de bruger plan. Det gør de ikke altid. Så kan du se tv, mand. Der er voksenfilm på videobørn, ja. Så kan du nøjes med at se på damer. Pornofilm, tekstet for horehæmmede. Altså. Ja. Præcis kl. 23.46 kommer du, Benny, og jeg ind i casinoet. Okay. Ikke? Du har denne her med. Det er en Carlsen-terning. Lige meget hvad de andre slår, slår den højere. Nå for satan, hvor er den smart. Hvor har du fået den fra, Egon? Ja, jeg har lånt den af fagforeningerne. De bruger den, når de skal tage beslutninger. Fagforeningerne, de er meget, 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 meget farlige. Men de er gode ved dyr. De kan godt lide heste. Ligesom ham der personaldirektøren, ham Opel, ham Ford. Han kan godt lide heste. Det kan han. Ja, ved du hvad? Han hedder altså B. Ford. Og han kan ikke lide heste. Jo, det kan han. Han taler altid om, hvad hest han nu skal holde på. Det gør han. Ja, det er Benny. Ja, det er til jer. Der er pause. Altså, det siger jeg jer. Der er pause. Det er derude, det foregår. Det er der, bajeren er. Ja, og der er vin og gammel dansk og gule sodavand. Men de gule sodavand, de er meget farlige. Ham der, Rødvin Søndergaard, han siger, der bor ikke store tanker i bunden af en gul sodavand. Nej, det gør der ikke. Det gør der ikke. Skål! Hold jer nu til planen. Der er pause. Så er det ud. Der er pause. Og det siger jeg dig, Kjeld. Du blander dig helt udenom. Og Benny, du skal ikke lokke med øl. Og Egon, nu ikke flere planer. Det går jo altid galt med dine planer. Tror du, du er en ren Carlsen? Og det siger jeg dig. Hvis det her ender med, at du køber kron på Saltholm og færgefarten på Lyngby Sø, så er det altså slut. Det er det rene under sand. Næh, må jeg så bede om Fætter Højben eller Højland, eller hvad det nu er, han hedder. Og så er det ud i 20 minutter, og I bliver siddende. Så er der nogle pauseklovner.